Ærede gæster, mit navn er Julius Edvard Miller-Witt, og jeg er kandidatstuderende i medicin på 5. år. Jeg er meget beæret over at stå her i dag, og vil gerne starte med at sige tak til vores rektor og til vores bestyrelsesformand for deres flotte taler, og fordi at de ville varme publikum op, inden jeg skal stå her. Jeg har lavet lidt årsfest background research, inden jeg kom i dag. Ser I, årsfesten er et begreb, relativt ukendt for den almindelige studerende. Jeg blev overrasket over, at dette kun er 5. gang, at en studerende taler i nyere tid, og det er 1. gang, at det er en studerende fra helsefakultetet. Dette passer måske meget godt med en rapport fra 2014, hvor konklusionen var, at medinddragelse af ansatte og studerende på Aarhus Universitet var den dårligste blandt landets universiteter. Heldigvis kan man tydeligt mærke, at universitetet har et stort fokus på dette. Se bare, hvor jeg står i dag. Jeg er ikke den typiske medicinstuderende. I min bagage har jeg en færdiggjort bachelor i international business fra Copenhagen Business School. Jeg var heldig at komme med på deres eftertragtede Globe-program. Jeg tilbragte et semester ved henholdsvis CBS, The Chinese University of Hong Kong og The University of North Carolina at Chapel Hill i USA med en lille gruppe af studerende fra hvert universitet, som sammen rejste verden rundt i de halvandet år programmet varede. Oplevelserne og erfaringerne fra min tid på CBS driver mig til at engagere mig i mit studiemiljø her på Aarhus Universitet, hvor jeg har brugt meget af min tid i nævnt råd og arbejdsgrupper. Min tilgang til arbejdet har været farvet af mine erfaringer fra udlandet, koblet med min interesse for lægegerning og økonomi. Jeg oplever ofte, at jeg bidrager med noget unikt i form af at være studerende, og på grund af min anderledes baggrund. Jeg har et par pointer, som jeg gerne vil understrege i dag. Den første er, at jeg er ked af, at man har indført et uddannelsesloft. Uddannelse inden for forskellige felter giver et unikt indblik, som allerede nu hjælper mig og sikkert mange andre til at bidrage til vores samfund i en betydelig højere grad, end vi ellers ville være stand til. Jeg er først og fremmest her i dag som medicinstuderende ved Aarhus Universitet. Jeg vil i den forbindelse gerne tale om uddannelseskvalitet versus årlige effektiviseringskrav. Universitetet skal spare penge, uden at det må gå ud over kvaliteten af vores uddannelser. Jeg tror, at det er muligt til en vis grad, men det skal gøres hensigtsmæssigt. Eksempler på dette kan ses på mit eget fakultet. Studerende og undervisere er alle enige om, at de lange forelæsningsdage fra 8 til 16 er anstrengende for både forelæsere og studerende. Måske især de studerende. Vi ønsker at afprøve alternative undervisningsformer for at uddanne endnu bedre læger, end vi gør i dag. Desværre koster det penge at opbygge ny og interaktiv undervisning. Det koster mere end de få forberedelsestimer, som de enkelte lektorer får tildelt. Det kræver mere teknisk assistance, end hvad der er penge til. På lang sigt, der kunne institutterne måske spare penge og levere en bedre undervisning. Men det koster penge her og nu. Penge, som institutterne ikke har. Jeg forestiller mig ikke, at det er meget anderledes på resten af universitetet. Min anden pointe er, at man kan ikke skære i uddannelsesbevillingerne og forvente en højere kvalitet. Vi er nødt til som samfund at investere penge i at fremtidssikre universiteterne for på sigt at kunne spare penge. You have got to spend money to make money, som de siger i Amerika. Det er ikke kun universiteterne, som skal være mere effektive. De studerende skal også gennemføre studiet langt hurtigere end før. Studietiden skal ned, og outputtet af færdige studerende skal op. Og så skal de studerende forresten helst være endnu bedre end før. Dette resulterer i nogle af de mest stressede studerende, vi nogensinde har haft på universitetet. Ser man på den seneste studiemiljøundersøgelse fra 2017, fremgår det, at 105 studerende på Aarhus Universitet har oplevet stærke stresssymptomer i forbindelse med sit studie i dagligdagen. Altså daglige stærke stresssymptomer til cirka en femtedel af vores studerende. Det er dobbelt så mange som i 2011, og udviklingen er ens på alle fakulteterne. Det er svært præcist at pege på, hvad det er, som resulterer i det høje stressniveau blandt de studerende. I min egen optik er det samspillet mellem ønsket om at være en dygtig studerende fagligt,
nå at have et studierelevant arbejde eller forske ved siden af, mens man også skal have tid til at se vennerne. Når vi så oplever, at vi har svært ved at nå det hele på én gang, der bliver vi stressede over vores egne forventninger til os selv. Heldigvis oplever jeg ofte, at studerende er gode til at hjælpe hinanden igennem den pressede hverdag. Det er værd at bekymre sig om det gode kammeratskab mellem stressede studerende. Jeg bliver derfor bekymret, når vi som universitet nu begynder at sætte et større fokus på talentforløb, og derved øge konkurrencen imellem de studerende. Jeg kan godt tænke mig, at vi glemmer de ting, der gør et universitet til et godt sted at være. Vi skal ikke følge den nyeste og smarteste trend, fordi den giver flotte overskrifter i aviserne. Det er ikke kun på universitetet, vi ser den udvikling. Vores samfund er blevet meget forjaget. Alle har travlt. Vi skal nå at være konkurrencedygtige med udlandet, udleve vores drømme, stifte familie og realisere os selv. Samfundstravlheden skinner også igennem i vores politik, og er formentlig noget af årsagen bag den meget omdiskuterede fremdriftsreform. Jeg frygter, at vi midt i alt vores travlhed ender med at miste os selv. Min tredje pointe er, at vi har de mest stressede studerende nogensinde. Vi er nødt til at anerkende, at det er et problem. Vi er nødt til at italesætte det. Vi er nødt til at skabe en kulturændring i vores samfund og på vores universitet. Vi skal finde plads til fordybelse, plads til at fejle og plads til at være mennesker. Jeg har talt meget om de problematikker, jeg ser rundt omkring på vores universitet. Jeg tror, at løsningen til en stor del af vores udfordringer er en endnu større grad af medinddragelse af medarbejdere og studerende. Vi har altid input til, hvordan tingene kan blive endnu bedre. Vi har mange idéer. Idéer til at forbedre undervisningen. Idéer til at spare på undervisningen, hvis det absolut er nødvendigt. Idéer til en tale til en årsfest. Spørg os endeligt. Vi er kun glade for at kunne hjælpe. Man møder mange gode idéer på universitet. Desværre bliver alt for mange af vores gode idéer lignende op det. Idéer. Vi skal blive bedre til at realisere dem, hvis vi forventer at uddanne omstillingsparate og dygtige studerende. Så må vi som universitet gå forrest. Vi må vise vores studerende, hvad det er, de skal være gode til. Tak for det gode samarbejde til de af jer, jeg har fornøjelsen af at træffe. Til de resterende, husk at tage fat i jeres studerende og medinddrage dem. Jeg er blot en af mange med en stor kærlighed til vores dejlige universitet. Der findes studerende præcis som mig på hele universitetet, uden at muligheden at invitere os med. Vi er kun glade for at kunne bidrage. Til sidst vil jeg gerne ønske alle sammen en rigtig god årsfest.